Glædelig jul. Glædelig jul. Det er lidt tidligt at sige, men hvis du ligesom også allerede tænker på julen nu, du tænker måske, at du skal finde den her rigtig gode julefrokost. Og der kan jeg sige, at vi laver en julefrokost herinde, som er meget nærværende, fordi den er lavet som en familiefest. Mm. Og grunden til, at den er nærværende, det er fordi, vi ved noget om dig. Ja, fordi herhjemme ved den pukkelrykkede, der har vi sendt et spørgeskema ud til dig som booker. Og det vil sige, så kan du skrive nogle facts ned om dine kollegaer, og de informationer, som du skriver ned, dem bruger vi i løbet af aftenen. Og så er der nogle af jer, der sidder og tænker, åh nej, så bliver man udstillet, så bliver det brugt og sådan noget. Og prøv at høre, det gør det ikke. Alting bliver leveret totalt med kærlighed. Og det er bare, lad os sige det rent, det er skide sjovt. Ja, det er det. Og det er det, der er hele forskellen. Det er det, der er liven i ja, det her. Ja. Alle kommer til at kende hinanden. Det bliver en familiefest. Og så kommer der til at være masser af underholdning. Vi har været nede i Søløvbassinet her i Sivhusbygningen, som førhen blev brugt til søløver. Gør det ikke mere, nu bliver det brugt til opbevaring. Og dernede har vi revet ned af hylderne og støvet af og fundet noget af det sjoveste, vi har lavet. Ja. Og derudover så kommer der jo også noget underholdning. Tyskland. Knudlund Binder for et comeback for at kunne vide hvilken gang. Ja. Og de har jo simpelthen lagt sig i selen til deres nye tyskershow. Og så er det jo faktisk sådan, at I får serveret noget dejlig mad. Og det er ikke noget med sådan en lang buffet, hvor man skal nå at fange fiskefiléen. Her er der tallerkenservering, og der er tjenere på til at servicere jer. Og en vigtig detalje. Ja, meget vigtig. I hvert fald til julefrokost. Der er fri øl, vin og vand. Og der er det altså bare... Ad libitum. Ad libitum. Og som vi altid siger, jo mere du drikker, jo bedre synger vi. Så ja, og der kan sidde maks 150 gæster, så det er intimt og hyggeligt. Vi håber, du bliver en af dem. Ja, og hvis du ikke gør, så vil vi allerede nu ønske dig en rigtig glædelig jul.